Hej YouTube. Spiller Minecraft med Jakob og Markus. Hej YouTube. JZ. Hey Peter. Hvor skal jeg bygge mit hus? Det har jeg lavet rundt om. Kom. Nej, hvor det er herinde. Kom, hold op. Her er det rum. Og jeg skal ind til lige nok skiltet. Det har jeg ikke lige. Det skal jeg bruge det til det. Er vi så færdige? Ej, vi er da ikke fattige. Vi genbruger bare. Genbruger? Eller vi får ikke komme ud af huset, Mark. Nej, eller Markus kan ikke komme ud af huset. Hvad var det til? Hey. Du rammer mig ikke engang. Dårligt skud. Nå. Det her, det er indkøbt. Nu skal I se, hvordan vi gør. Markus spiller ud af den der navn der. Goddag. Hvad skal du have? En bøf? Du giver mig den lige tilbage, ikke også? Det er bare det. Det bliver 2 stykker sten. Og 2 stykker stenmodel. Det har jeg ikke der. Hvad har du sagt for det? Ingenting. Så for helvede. Men så gør det jo meget. Så man har ikke noget på sig, men man får alligevel noget. Skal man give det tilbage, når man har købt det? Det er en dårlig butik. Jeg tror, jeg vil gå herinde, så kan jeg lave mig en farm. Hey, jeg har 2 senge. Har du? Ja. Hvad? Ja, jeg ligger og sover lige nu. Men hvis man så ligger hvad hedder det? En tilsætning på, så skulle jeg Okay, så kom. Nu kommer jeg også. Nu har jeg lige sat hjemme i mit hus. Det gør man, når man gør det her, Peter. Så bliver jeg bare lige til at finde mit eget hus, så jeg gør det. Og bare lige sove min egen seng, ligesom. Jeg har bare så meget ud. Hvor meget har du? Jeg går lige herinde fra. Jeg har hvid uld. Der har jeg hvid uld. Af hvid uld, der har jeg 21. Af lysegrå uld har jeg 1. Okay, jeg tror. Hvad? Jeg kan open your door. Open your door. Vil du gerne have åbnet den dør? Ja. Open your door, please. Hvad? You have a chest. Der er socks. And 2 chests. And a window. And grab it. Kan du ikke komme ind? And hjælper. And steak sweetcone. Jeg troede ikke, du kunne komme ind, Peter. And cactus. We have so here. Hej. Nu er jeg herinde. Hej, Michael. Det er jeg da. Okay, hvor står det ikke, mand? Lige her. Nej, jeg går lige bag jer. Mener I ikke kan se mig? Ja. Okay, hvad er der lige sket? Okay. Jeg kan ikke engang samle mine egne ting op. Nej, det er ikke Så bliver jeg nødt til at gå ud og ind. Det er fordi, han er bandet. Altså, jeg er kommet ind igen. Bare vent lidt, så snart. Bliver du helt automatisk. Sådan der, så fik jeg min knap. Og hvis du så hører noget, så er det den, der lærer sidst, der lærer bedst.
Jeg vil gerne have den kylling, du har i ovnen. Hvad? Vil du ikke? Du får en knap. Ja, nu gør det. Hvad har du til salg? Vil du give på den her? Markus, du var ikke gået. Jeg kigger bare lige hurtigt, hvad du har. Det er ikke et skid. Hvad skal du have på et æble? Ingenting. Eller jo, jeg skal have meget. 10.000 blocks. I renter. Ej, jeg skal have... 10 ved. Jeg har gravet mig ud i sammen. Det kan vi godt aftale. Okay, jeg har 10 ved her. Hvor står det? Hvad? Jeg er inde i mit rum. Jeg skulle lige hente dem. Skal jeg komme ind i min butik? Ja, jeg skulle lige hente dem. Et æble. Et æble? Hvad så du? Hvad koster det? Det var for 4 æble. Okay. Hvad er det i år? Hvad skal du tage? Hvad? Skal du tage? Nej, der var ej. Hvad er det så? Nej, for jeg har de 2 sidste i min kiste. Jeg har 12 her. Nå, men det var det så lidt. Tak for det. Spiller. Så. Det er nu så ikke lige mere. Hvad? Og Peter, det smarte her, det er, at du har sat låger på, fordi andre kan ikke åbne vores låger. Ja, ja. Jakob. Nå ja, det havde vi gjort ikke med mig. Og har du claimet herinde? Ja. Gå ind og gør det en gang. Skal jeg lige prøve bare lige at tjekke mig, så kan vi være sikre på, at der er gjort det overalt. Hvor mange er tilbage? Au, stop de. I will out it. Jeg kan ikke åbne her. Tak for gratis tæt. Det er mit. Så må du tage en her. Læg det. Skal vi sige farvel? Farvel til YouTube. Okay, farvel YouTube.